Det vi oplevede nede på Skanderborg Sø, det havde vi nok ikke selv regnet med. For mit vedkommende blev fiskeriet effektiviseret utroligt meget. Vi fik nogle helt andre vinkler på vores fiskeri, nogle helt andre inputs til, hvor systematiseret man kan fiske. Vi kom ned på Skanderborg Sø, og vi var selvfølgelig, sådan er det jo med os lystfiskere, vi var fyldt med forhåbning. Og det gik jo faktisk langt bedre end forventet. Vi kom ned, og vejret var som vejrguderne havde lovet. Der var lidt vind, men der var faktisk rigtig lækkert vejr, rigtig lækkert efterårsvejr. Vi kom ned, og vi mødtes med Christian fra Savage Gear, som faktisk havde lovet os et par timer på søen. Og man kan sige, når man får den mulighed, så takker vi ikke nej. Og det der skete, det var jo, at vi kom ud, og vi fik set, hvor effektivt trollingfiskeri faktisk er. Og vi fik set, hvor systematiseret man gør det. Altså, hvordan man hele tiden ændrer sine taktikker, man ændrer sit endeavn, man ændrer sin dybde, man ændrer sin hastighed. Man gør jo rigtig, rigtig meget, end bare at sætte sig ned og lade elmotoren ligesom trække dig rundt i søen. Der er langt mere i det. Der er langt flere vinkler i det, end vi selv gik og troede. Men det var en kæmpe oplevelse. Og jeg vil sige, vi sad jo derude, og vi havde forhåbning om, nu kommer fisken. Nu kommer den. Nu hugger den. Nu har vi dybden. Nu kommer den fisk, vi drømmer om. Og vi fik rigtig mange. Men altså, vi fik også mange af de op til 50-60 cm. Jeg vil sige, første dagen, det var for os nok en rigtig hård dag. I hvert fald med hensyn til, hvad fisk der blev taget. Vi dækkede utrolig meget vand dernede. Vi sejlede på, jeg vil sige, rimelig jævne dybder, men med lidt forskellige hastigheder. Og den mulighed, vi havde med at have en pro-staffer med ud og fiske, jamen det gjorde jo også, at vi fik mulighed for at få noget lokalkendskab til søen. Hvor er godt? Hvorfor er her godt? Og hvorfor stiller giderne sig her? Hvad er det, de står her for? Hvor store mængder af avnsfisk og byttedyr er der for geden her? Og det gjorde jo virkelig, at vi kunne faktisk stole mere på vores fiskeri. Så vores første dag, det var en lærerig dag. Hvorfor er det, vi gør det her? Hvorfor er det, at vi gang på gang, weekend efter weekend, sidder utallige timer i den båd? Jamen, vi bliver spurgt om det rigtig mange gange, og det kan være rigtig svært at forklare. For jeg tror ikke, fiskeri skal forklares. Jeg tror, det skal opleves. Vi er jo et hold, og når det hårde arbejde, det bærer frugt, og vi belønnes med en god fisk, jamen så deler vi en unik oplevelse. En oplevelse, som for mig kan være rigtig svær at forklare, eller sammenligne med noget. Men hvis jeg skal sammenligne det med noget, så kunne jeg forestille mig, at det er lidt ligesom når et fodboldhold lægger en taktik inden en stor finale. Og når den her taktik, den så lykkedes, og de vinder den her finale, jamen så er det jo den vildeste oplevelse. Når den her ene fisk, som vi har jagtet i alle de timer, gennem dårligt vejr og gennem høj solskin, når den ene fisk, den er i båden, så er det jo totalt uvirkeligt. Jeg tror nogle gange, hvis folk kunne se eller høre os, jamen så ville de tro, at vi var blevet sindssyge. For vi råber og skriger og danser i båden, klapper hinanden i hænderne, og jamen, til sidst står vi næsten og krammer hinanden. Det er jo det, vi gør det for. Det er jo derfor, vi fisker. Og det hårde arbejde endte jo også med at belønne sig. Fordi på anden dagen fik Nick jo
En rigtig, rigtig, rigtig flot gede. Og den endte jo med at resultere i en anden plads. Så man kan sige, at alle de timer og alt det vi har brugt forud, jamen det gav jo afkast til sidst. Og det var jo det vi søgte. Det var jo den fisk her. Say you don't know me, I recognize my face. Say you don't care who goes to that kind of place. Needy with a hoopla, sinking in your fight. Too